Jeg tror, det virker måske, Kasper. Tror du? Jeg er i hvert fald inde i en private. Eller hvad? Kan du? Jo, jeg er inde i en private. Kan du så invite mig? Nu er der problemer igen, Kasper. Der står, ud for dig, så står der send game invite, og så står der i parentes disabled. Oh fuck, nu er saving failed. The Rockstar Cloud servers are currently unavailable. De har jo vist, at folk vil logge på i store striber. Ja. Hvorfor gør de så ikke noget ved det, mand? Det er så åndssvagt. Okay, så siger du en closed friend session. Ja. Det er jo også, det er jo fuldstændig åndssvagt af Rockstar at sige, ja, men det er tilgængeligt i dag, hvis de godt ved, at det ikke kommer til at virke den samme dag. Men det virker jo for halvdelen af dem, der prøver. Ja, men hvad så med den anden halvdel? Den gør et eller andet nu. Den zoomer ind, den zoomer ind. Er det online, det her? Det er online, yes! Jeg tror, du kan join mig. Prøv lige at se, om jeg kan sende en invite. Skal jeg ikke det? Nej, det behøver du ikke. Okay. Prøv at trykke pil ned. Jamen, du er herinde nu. Ja! Yay! Jeg er kan du ikke i huset, eller hvad? Nej, jeg spawnede ude på fucking motorvej. Ja, nu er jeg spawnet ude midt i nowhere. Ja. Saved, okay, unavailable. Saved successful. Fuck, nu er det i resten af det net der. Saved ikke kunne lade sig gøre. Saved success. Okay. Jeg skal lige med dig. Men Kasper, det er jo det, jeg mener der med, at vi skal hen i en nomination, så det er, at vi kan få købt nogle skud til heist. Men jeg har ikke flere penge, så... Jeg tror, det bliver hårdt, hvis jeg skal klare det helt alene. Skal man ikke være fire i en heist? Skal man det? Det ved jeg ikke. Har du set den hue, jeg har fået på? Ja. Yeah. Merry Christmas. Hvordan vi skal lige have fundet de der heists. Hvor er de henne? De er oppe i lejligheden. Nå, okay. Men så tager vi da derhen. Oh. Hey, der er nyt gitter. Eller indgang, eller hvad det hedder. Ja. Ja. Ah, det ser godt ud. Det er mere prof. Fed. Ja. Mere detaljeret nu. Er det så oppe i lejligheden? Der mangler sæt mange biler. Gør der? Ja, det er oppe i det der rum, der ikke er til noget. Ja. Hvordan kommer jeg derop? Gå ind i min elevator. Your high-end apartment has been refurbished in preparation for heist. Fuck, hvor awesome! Hvad for en? Your high-end apartment has been... Det er inde i rum herinde. Oh! Inde i computerrummet? Ja! Yeah. Oh, hvor er det godt. Fuck, det er nice. Hvad gør man så? Kan du ringe til en eller anden? Hvis det er Lester. Tror du, man skal derhen? Ja, vi skal ud til Lester, dog. Okay. Men så fik vi set det her, det er jo sgu også meget nice. Åh, det er sgu da hernede, hvor det er, man også er i single player. Har du spillet det her? Nej, det kan jeg se, det har du ikke. Her, nej. Hernede. Og så ind ad døren her. Åh, yes man, det her, det har jeg glædet mig så meget til! Yeah! Hvorfor er du her ikke? I've never been good at small talk. I don't have many friends. I do sometimes meet people online and then I arrange to meet them out in the real world and then I go there but I hide and I watch them and I think wow, now you are experiencing 1% of what I felt my entire childhood when I spoke to a girl. Jeg tror bare det her er en eller anden random intro. I've never told anyone that before. Så han er stalking med dig. Ja. So, I know you've been complaining, but you weren't ready. Now, maybe, just maybe you are ready to do real work. I mean, are you interested? Because if you are, I have a few things coming down the wire soonish. If you want, I'll contact you. But don't
let me down on this. I'm putting my neck on the line, and I like my neck. My best feature. Han er så nice-listet. Aside from my sparkling conversation. Og jeg står bare der med en julesok over hovedet. Men ja, jeg tror det var en intro bare til det her heists. Har du set det? Ja. Okay. Så Prison Break Plane Steal Aircraft from the Argos. Prøv lige. Tror du vi skal tilbage til be in contact about the job? Må jeg gerne komme med? Jeg er hjemme. Han ringer allerede lidt efter. Nå, okay. Det gør han ikke med mig. If you want to work, you get a knock on your door in a minute. Jamen, så skal vi jo nok op i lejligheden. Go to the planning room to my in your apartment. At han sagde det samme til mig, you'll get a knock on your door any minute. Jeg kan trykke start the heist. Skal vi gøre det? Nej, jeg tager ikke. Jo, Kasper, kom så. Vi prøver. Nej. The job failed to download, please try again. Nu står der det her, this is the heist planning room, H. Heist can be set up and planned from here. Men det, ja, okay. Hvad gør jeg så nu? The job failed to download, please try again. Prøv lige, start the heist. What the fuck, random cutscene. Kasper, da du startede din cutscene, satte han sig så også ud i sofaen. Ja. Jamen så, players one of two, så kunne jeg jo, du kunne have inviteret mig. Hej, smukke. I love your face paint. Nige Morsen, jeg vil ikke se den. Nej. Okay, skal jeg bare trykke start the heist? Jeg prøver det. Okay, here we go. Så kommer den samme random cutscene igen, hvor det er, jeg tager min telefon op, og så sætter jeg mig ud i sofaen. Hvad med dig? Ingenting. Jo, the job failed to download, please try again. Så du er stadigvæk herinde? Okay, vi kan åbenbart bare prøve igen og igen og igen, indtil det virker. Ja. Downloading, nu virker det. Ja, nu er du her. Yes, man, sådan. Det ser ud til at virke. Hvorfor siger du det? Det er fordi, jeg banker på ved dig. Hey. Der er du, og Lester. Yes. Jeg synes det er fedt rum det her. Because this is it. Well, it's yes. It, but it's something. It's something very big. It's not quite ready yet, but I wanted to see how you're doing. Er det ikke nice, Kasper? Is a fleet of bank franchise. And it's nothing too complicated. There's no buying. Normally, you buy it when you put in money up front, and the job, and you would pull it off. But this time, I'll cover the upfront costs. Call it the price of getting a look at you. And there's no risk to you. Unless, of course, you count getting locked up or shot. So, you ready? What do you think? You questions, comments, concerns? All right. Det er så godt, vi ikke siger noget. Det er så godt. Nu går bare med en næsehue. Ja. Flika job. Okay, så skal vi ned i bilen her. Ja. Noise. Wow, han smækkede lige døren op i hovedet på mig. Tak for det, Lester. Jeg kunne bare se, at du lyttede til det kylt hen ad jorden. Jeg kunne ikke se nogen der. Du glædte bare hen ad jorden, og blodet det sprøjtede fra dig. Hvad fanden sker der? Kan du ikke sætte dig i en bil eller hvad? So, my taciturn friends, I suppose you want to know how we're doing this. Han snakker.
We're driving out to the bank, taking a look at it, picking up some equipment, and then heading back to make our plans. Not very complex at all. Oh. We're not going in, we're not poking it with a stick. We're just sitting back and taking a look. You see, I like my scores like I like my dates. Oh, oh Black. Hi. And unaware they're being watched. Alright, so why this bank over all the other... Han kigger ind i bilen, der er en cola. Fortune favor this one, Another good question. You're full of good questions. You're like a child whose parents think it's clever, or... Well, this bank's got some safety deposit boxes. And in one of those safety deposit boxes are some bonds being hidden... Så bare stiger om på ham. No one's gonna report missing. All starting to make sense. Yes, it makes sense. Security should be light, well... Relatively light. Light if your daydreams are raids on the Union Depository. Quite heavy if your daydreams are turning over liquor stores and gas stations. And the bonds in the box will be worth more than a few rumpled notes from a... Jeg siger, du skulle vente mig at køre ind i den. Hvorfor? Fordi han var ved at snakke. Jamen, han taler færdig alligevel. Nej. Small joint, not much security. Staff won't give a crap. Especially about the deposit. Åh, jeg gider ikke spille heist. Kan du ikke? Jeg hader missionerne. Jeg synes bare heist, det er fedt. Ja. En funktion, der har været... Gøre, altså noget her. Ja. En funktion, der har været ventet så længe. Nu kommer den. Arh, jeg ved ikke rigtigt, det er mig. We've seen what we're gonna see. Let's go to the garment factory. Okay, så skal vi tilbage igen. Now, when you hit the bank, you're gonna need to hack into its security system. I've written a neat little program that'll do... Take this to his factory. It's probably a good idea for you to familiarize yourself with it. You. Hvis Lester ville, så kunne han teleport. Hvad fuck er det her? For a dry run, keep your hands steady, and maybe the wet run won't be a disaster. Prøv lige vent. Guide the signal to the exit port. Press kryds to start the signal. Use L to change the signal direction. What? Du sidder med en god stems. Ja, jeg gør. Shit. Hvad laver du? Jeg klarer det. Det er et eller andet motherboard, jeg skulle lave et eller andet på. Press kryds to continue. Ej, igen. Fuck man, det er sådan noget minigames det her. Jeg sidder og spiller en så, så er det heldig med, det dig, der kører, Kasper. Hvis du ikke gider det her. Aha! Nej! Fail! Socket fail. Okay, restart. Heldigvis. Jeg tror, vi skulle starte hele min lort af forfra. Sidder og spiller Gameboy, mens vi kører. Det er anden gang, jeg failede nu. Hvor skal man? Jamen, det er bare sådan en... For helvede, mand. Det kan være, jeg kan bruge piltasterne i stedet for. Det kan jeg godt, ja. Jeg skal få en eller anden... Det er svært at forklare. Jeg skal få en eller anden lille dims igennem et motherboard, uden at ramme noget. Uden at ramme siderne. Nice. Yes, jeg klarer det. Circuit complete. Nå, fandme en til. Tungen lige i munden. Og øjnene lige på måsen. Ikke rør ved dosen. Tungen lige i måsen. Og øjnene lige i munden. Yes! Jeg gjorde det! Tredje! Den hedder VLSI Circuit Breaker 2.0. Så! Øjnene lige i munden. Og tungen lige i numsen. Jeg døde sgu. Nå, det gør ikke. Nå, det gør jeg faktisk. Jeg skulle have sat undertekster på. Han fortalte en joke, men vi hører ikke en skid efter, hvad det er, han siger. Næste er du ikke sjov, hold din kæft. Det er det, jeg siger, jeg skulle have sat undertekster på, som man ligesom kunne læse med. There she is. Leave my car here, take the truck. Så kører jeg helt derned. Sådan. Take Lester to his factory. Get in the Granger. Det er her, Kasper. Du kan se, at vi er på hele valget.
Har du lyst til at køre? Nej, jeg ved ikke, om jeg kommer ind på, om vi skal spille. Jamen, vi skal køre. Get in the Granger. Det er godt, at der kommer et spil derinde. Ja, har du lyst til det, eller skal... Hvad vil du? Du må gerne køre. Okay, så kører jeg. Get in the Granger, Kasper. Jeg er på en i grangeren. Turn the radio off to listen to the score. Jeg har ikke radio på. Så det er godt nok. Deliver the granger to the garage. I think so. You want to get out and check, go down the inventory, or you have to sit in your perfect butt imprint in your easy wife seat. I'll take your word for it. Thank you. It should all be there. The clothes. Har du deliveret the granger to the garage? Nej, det er lige ved at snakke. The files with all the photos and surveillance work. Hey, isn't that clear to make us all look real suspicious? Nice little conspiracy to commit robbery charge waiting to happen. Hvorfor kører vi for tårer? They're gonna charge us with thought crime? Shhh. Not so much thought as evidence. We'd be caught with our pants down and a hard-on out to here. Well, we're not... We're saying them with pants down and a hard-on. So are you. Shows professionals money can buy. I like to think of it as investing in new talent. Boom, so. Until you and me start playing low-rent Bonnie and Clyde, that's the way it's gotta be. Oh, hvorfor hver gang? By that, by the way, Jesus would have... Så. Hvad tror du, vi skal lave i garagen? Garagen. Jeg tror, vi skal lave den om, så det er, at den kan holde til mere. Eller så man ikke kan genkende den, eller et eller andet. Det var ikke her. Hey, det er jo hen i vores garage. Kasper. Kan du se det? Ja. Ja. Det er lige herned. Det er lige her. Det er måske derfor, det er blevet lavet om. Altså det der gitter. Et trophy, der hedder Be Prepared. Fik du også det? Kasper. Nej. Okay. Det tror jeg ikke. Setup passed. Jeg fik gold. Du fik platinum. Hvorfor det? Det er måske på grund af det der minigames, jeg failede to gange. LOL. What? Unable to connect to Rockstar Game Services. No man. Are you fucking kidding me? Loading story mode. Franklin. Uh-huh. Nej, det skulle du næsten se det her. Du ved godt, det rum, hvor vi lavede heist. Altså, hvor vi startede heisten. Mm. Ikke? Ja. Yeah. Her er jeg startet inde med Franklin. I hans bil. Inde i rummet. Inde i rummet, ja. Med bilen. Med bilen, ja. Hvorfor? Ej, det her, det tager jeg et screenshot af og sender til Twitter. What the fuck? Ja, det spørger jeg også lige om. Lige da du var gået ind i story mode, så kan min control, den vibrerer helt sindssygt, og så kan jeg bare høre... Og så holder jeg bare derinde.